Dropbox, OneDrive, Box og lignende tjenester er rigtig smarte, men mange af dem er beregnet til privat brug og ikke til virksomheder. Vær opmærksom på, at universitetets data hører til på universitetets udstyr. Ved at opbevare dine data på universitetets netværksdrev, sikrer du også, at du har en backup af dine data. Vær også opmærksom på dataklassifikation. Personhenførbare data må typisk ikke opbevares på disse tjenester. Det strider faktisk mod dansk lovgivning.